And I will say action. Ooh la la! Jeg skal hen, altså jeg skal følge Bjarke, Nej, sæt dig op, du. Sæt dig op. Bjarke, sæt op på den, eller for høvd. Ja, jeg prøver at gå ind for enden, det er nok for mig. Ej, super bare. Super væk fra shoes, gå, flyt! Lige 5 meter. 5 meter, så er der. Og det er der. Så. Ja. Og så. Hvad ser du hen for den der Nørresvej? Kom nu. Jo, vi skal grine, og så skal vi til at se det. Nej, det er ikke det. Det er så en ordentlig tur. Hvad? Det er det! Det er det! Det er det! Du skulle blive ved. Nej. Godt. Fuck, mand. Det er lige der, mand. Jeg er lige oppe i skanten. Skal vi... Min knop. Du afgør lige. Godt. Sig godt. Helt. Godt.